og velkommen til Hvem er du? Vi har haft vores praktikant ude for at finde nye deltagere til programmet. Frederikke, hvem er det, du står med? Vi står her i Brammingdorgade, hvor jeg har fanget Isabella. Og Isabella, hvad siger du til at være med i et program, der hedder Hvem er du? Det vil jeg da meget gerne. Så skal vi tage afsted. Kom! Mens vi venter, vil jeg meget gerne fortælle jer, som kender Isabella, at I må gerne skrive eller sende billeder ind. Og velkommen til dig, Isabella. Jamen mange tak. Hvad går du så og laver i din hverdag? Jamen jeg går i skole her i Bramming. Og så går jeg går 9. klasse, så går jeg til dans en gang imellem. Og hvad synes du så om at gå i skole? Jamen det kan jeg rigtig godt lide. Lærerne de er gode til at undervise, og min klasse har et rigtig godt fællesskab. Isabella, vi har været så heldige, at din mor har sendt 3 billeder ind. Og de 3 billeder skal du bruge til at lege den her lille quiz. Er du frisk på quizzen? Ja. Quizzen går ud på, at de 3 billeder, du skal gætte, om det er dig eller din søster. Så lad os få det første billede ind. Det billede, ja, det kan jeg godt huske. Det er fra min onkel og tante, og det er i hvert fald mig, det er jeg sikker på. Ja, det er også helt rigtigt. Og lad os så få det næste billede. Og hvad så med det næste billede? Kan du gætte, hvem det er? Ja, der er ingen tvivl der. Det er min storsøster med det smil der, så kan det kun være hende. Og det er også fuldstændig rigtigt. Og nu til tredje og sidste billede. Ja, den var lidt sværere, men jeg vil nok tro, det er min storsøster. Ej, det er det faktisk ikke. Det er faktisk dig. Nå. Hold da kæft, har jeg haft sådan en stor mave. Og det var alt, hvad vi havde på programmet i aften. Jeg håber, vi ses igen på næste lørdag, hvor vores praktikant er igen ude at finde nogle nye deltagere. Vi ses på næste lørdag til Hvem er du?